I'm in Mali. I do see it. Seke en winters day vi har her. En af de dejligste i denne uge. Det er solskin, som du kan se på mit ansigt. Og det er frisk og koldt, og det dufter så frisk. Det der let fornemmelse af sne. Og jeg er her ved siden en lille sø. Og man kan se, det er helt fruset over. Jeg har en pin til at kaste, ligesom Winnie the Pooh og tigerdyret kaste pinde sammen. Men lad os prøve at se. Yep. Det er helt fruset over. Det er ikke vildt. Wow. Jeg tror, det er. Jeg synes, det er så begejstrende. Der er is på søerne, og kan man se helt langt derude. Det er svært at se. Men derover sætter alle fuglene på isen. Fordi helt langt udenfor er det stadigvæk lidt åben vand. Altså alle fuglene sidder der og dykker til at finde noget at spise. Noget fisk, de kan spise. Og så herover, lad os finde en anden ting til at kaste. En anden Winnie the Pooh stick. Okay, let's go. Vildt. Det er helt fuset over. Og jeg er meget begejstret med det. Det minder mig om vores planer til at prøve skjorter sammen. Du har set, at jeg har rulleskjorter i Marley Papa-huset, som ligger der. Det kunne bordet. Men vi har en helt mere spændende aftale at prøve isskjorter sammen. Men det kommer vi ikke til at prøve på en åben sø som her. Det skal være meget mere koldt. Og meget mere koldt i mange dage til at prøve et skøjter på en rigtig sø. Det kan man prøve i Canada for eksempel, eller i Finland, måske i Norge, eller helt nordpå i Sverige. Men her i Danmark er det ikke helt koldt nok til at skøjte på is her på en sø. Så man kommer ind til en sportsarena, hvor de har lavet is intentionelt. Derinde, og man kan prøve at skjøre det på det. Så. Vi venter os stadigvæk. Coronatillen skal helt slukkes ned. Men måske det går 6 måneder. Måske om sommeren kan vi prøve. Og måske vender vi til efteråret og det næste vinter. Men sikkert, så snart det kommer mulighed til at skjøre det sammen, så vil vi prøve. Jeg tænker om det. Helt ofte. Jeg har selv kigget lidt skjorte til dig. Så i dag, herude i parken, ved siden af søen, hvor det er så smukt, og isen ligger helt, lad os kigge, helt op til siden af søen. Så er det spændende. Og det giver mig mange tanker om at prøve sammen med dig. Let's go it. Men i dag, jeg nyder bare solskin. Jeg nyder den friske luft. Og det er så smukt at kigge på alle de vilde sne. Det er familie, der går gåtur. Du kan høre den bare også her. Og i morgen skal vi være sammen. Og jeg har en lille idé. At nyde vintersvale sammen. Så jeg glæder mig til vores dag sammen i morgen. Og jeg håber, du har det godt i dag. Sikke en dejlig vintersdag, hey? Jeg håber, du har også kommet ud til at nyde himmelsblå
og Winters fiskeluft. Det elsker dig, og jeg venter på alle vores tider og alle muligheder. Har det godt, min skat.